Jeg har altid været vild med mental succes. Jeg læste psykologi i 10 år, men jeg har aldrig haft forstand på sygdom eller diagnoser. Til gengæld er jeg ekspert i mental sundhed. Jeg ved, hvordan du bliver rask. Hvad kan vi lære af de mennesker, det altid lykkes for? Jamen lad os prøve at spørge dem. Dem, der altid har haft et mentalt overskud og er passioneret. Hvilke principper kan vi lære fra den nyeste forskning inden for positiv psykologi til at udvikle vores egne færdigheder? Brugbar viden, som du kan bruge i dit eget liv til at føle dig bedre tilpas, selvsikker og glad. Mit navn er Søren Lynge, og du lytter til podcastserien Mental Succes. En serie, hvor vi går i dybden med, hvad du præcis kan gøre anderledes for at smile mere, grine mere, leve mere og sætte fokus på de smukke ting i livet. Også når der er modgang. Velkommen. Hej Søren. Halløj, sovs Peter. Peter. Nej, halløj, Per. Hvad så? Hvordan går det? Jeg er glad for, at du fik hivet min bedre halvdel med i studiet sidst. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Jessica. Jeg synes, der var et emne. Det var fordi, vi sad snart på kontoret. Så tænkte jeg, det kunne altså være ret fedt lige at tage op. Du er ikke bange for at få sådan en sydamerikaner ind? Håndgranater, bomber, narko. Nej, hun var... You name it. Der var bare roligt. De kommer altså fra et af de farlige lande, Per. Det er derfor, jeg gifter mig ind. Så er der altid lidt koderik på tilværelsen derhjemme, ikke? Der er spænding. Nej, hun er faktisk rigtig sød. Ja, der er ingen problemer. Og det var også i forhold til pres på unge, og helt det pres, der generelt ligger, ikke? Jo, Jessica, hun er jo en af de meget, meget få personer, jeg har mødt, altså, som virkelig er springfyldt med gode værdier. Hun er ubegribeligt sund på alle områder. Det var det, jeg faldt for dengang, og det har hun været lige siden. Hun er virkelig, integriteten er bare i helt højside. Hun er ærligheden selv. Hun tænker på alle andre, før hun tænker på sig selv. Hun er et godt menneske. Ja. Så det er fedt, at vi kan få præsenteret nogle gode mennesker, når jeg lægger flag rundt ned i Tanzania og Kenya. Det synes jeg. Så mega fedt, Per. Jamen, kanont. Og så er du, altså, det vi skal snakke om i dag, det ved jeg ikke helt nu, men det finder vi ud af. Men du har taget gæster med i studiet. Jamen altså, alt hvad det handler om, vi laver, Per, det handler jo om at bevise, at psykologi, dog serveret på den rigtige måde, med de rigtige indlæringsprincipper til den menneskelige hjerne, kan og vil forandre menneskers liv. Så det står ikke og falder på, om man kan få et nyt og bedre liv. Det står og falder på, vil du have et nyt og bedre liv? Og hvis i så fald du vil det, så kan du få det. Og det vil jeg gerne bevise i dag. Derfor har jeg fået den helt fantastiske mentaltræner med, Maiken Honoré. Velkommen til dig. Tak for det. Pædagog og har et gigant hjerte for at gøre en kæmpe forskel for børn og unge. Det er rigtigt. Og vi har en af dine klienter med. Lykke, velkommen til dig. Jo, tak. Som kan lige nævne ganske kort. Lykke har kæmpet, Per, med angst, stress, depression, spiseforstyrrelse, været utrolig intimideret af det. Hele hendes verden, hele hendes tankeproces har været omdrejningspunkter af sygdom, elendighed, begrænsninger, middelmådighed og alt det, som vi ikke ønsker for vores værste fjende. Det har været hendes hverdag. Og i dag er hun stort set sat fri igennem mentale værktøjer, serveret på den rigtige måde, altså igennem Lynge-metoden. Så en ny psykologi. Og det er jo helt fantastisk at se, hvordan ikke at i starten var det jo dig og mig, Per, som forandrede menneskers liv. Så udviklede vi mentaltræneruddannelsen. I dag er vi flere hundrede mentaltrænere, som tager den her arv videre og gør det faktisk lige så godt, måske endda bedre end os to. Hvilket er målet. Og skabe nye generationer, der kan hjælpe andre. Og det er jo ikke bare det, vi gør i Danmark. Det er det, vi i skrivende stund gør i hvert fald så vidt muligt starter op i hele verden. Og mega fedt. Og tusind tak, fordi at du vil være med i dag, Maiken. Tak for det. Og tak, fordi du vil være med. Jo, tak. Lykke. Tak. Vi glæder os til at høre begge af jeres historier. Fordi for dig, Maiken, har det også med stor sandsynlighed været en lang proces. At se et menneske, som i verdens øjne, nu må du ikke misforstå mig, Lykke, i verdens øjne er et sygt menneske. Og jeg ved godt, jeg siger det for ligesom at få nogen lidt op derude i stuerne, men du bliver betragtet som at være syg. Det gør vi så ikke i Lynge-metoden. Vi siger bare, at der er en imidlertidig influenza, vi skal have styr på. Fordi vi mener jo, at alt det her i gåseøjne sygdom, man kan ikke se mine høner her, de er oppe at køre. Men det kommer kun på grund af en måde, hvorpå man tænker forkert. Og hvis man kan tænke sig selv ind i sygdom, så mener vi også, at man kan tænke sig selv rask. Og det er jo sådan set det, vi har bevis for, at du har lært. Og Lykke, hvis du kan, så er der en generation af unge i Danmark, der også kan lære det, hvis de vil lære det. Ja, enig. Spiseforstyrrelse, det er intimiderende i vores hjerne, og det har en meget stor effekt i vores krop. Det kan gå begge veje. Man kan spise for meget, eller man kan spise for lidt. Eller man kan sulte sig selv. Der er mange varianter af spiseforstyrrelse, og det kan både være drenge og piger. Mange, de tror kun, at det er piger, der kæmper med de her tankeprocesser, der skaber, at man ikke kan cope med sine egne tanker, og dermed har inflammation og seriøse bivirkninger i kroppen. Maiken, skal vi starte med dig?
hvorfor blev du mentaltræner, og hvad gjorde det for dig at finde en værktøjskasse, hvor du kunne komme ud med alle de her evner, som du har lært? Jamen, jeg blev faktisk mentaltræner, fordi at jeg netop ligesom Lykke her virkelig gerne vil hjælpe andre mennesker til at få et stærkere mindset og et endnu stærkere liv. Og det må man om nogen sige, at du har gjort, Lykke. Og det er faktisk for mig en ret vigtig historie at fortælle, fordi da du kommer ind i Lyng-metoden, der er du 22 år. Du har oplevet stress, angst, depression, og så har du udviklet en spiseforstyrrelse. Du er døjet også med jalousi, ved jeg. Så jeg synes, det var en ret stor palette, du kom ind med, og jeg synes, det var en kedelig cocktail. Ja, jeg synes, det er en vigtig historie. Det er en kedelig cocktail at rende rundt med i rygsækken. Og så som ung, ikke? Ja, det er jo ikke kun lige i starten af 20'erne jo. Ja. Wow. Ja. Hvor vildt. Ja, så det er en vigtig historie at fortælle. fortælle. Kunne du mærke det på Lykke i starten af de samtaler her, Maiken? Ja. Der var mange ting på én gang, og det var, hvor skal vi starte henne? Men så er det jo godt, at i Lyng-metoden, der følger man programmet, og man tager et værktøj ad gangen, og arbejder sig stille og roligt igennem. Simple. Yes, præcis. Ja. Wow, flot. Så vi tog et skridt ad gangen. Du tog et skridt ad gangen. Ja, det synes jeg, vi gjorde i fællesskab. Ja, tak. Hvor vildt. Ja. Men Lykke, kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Sådan, jeg kan fortælle noget. Nå, okay. Fordi jeg kan jo faktisk huske hende jo, da vi mødte hende i Kolding. Jeg kan også sige, at du blev helt overrasket, da jeg sagde, det var mødt over i... Ja, det vidste jeg ikke. Der var lysår dengang. Men også havde en snak, og man kan sige... man kan godt mærke, at du var usikker på den måde dengang. Kontra nu. Og der var mange tanker, der var mange hvad nu hvis, og det ene og det andet. Så det er jo interessant at se, hvor du står nu, synes jeg. Ja. Fordi jeg kan faktisk huske det derovre, da vi står derude foran det nemlig. Og det var også at du var der lyshåret dengang. Ja, det er rigtigt. Men det er meget sjovt, du siger det, der ikke for afbud, men det er rigtig sjovt, du siger det der med, at du sagde, hvad nu hvis? I skal jo tænke på dig, der lytter på derude. Der er jo tanker, der fodrer din sygdom. Og så er der tanker, der fodrer din helbredelse. Og hvad du vælger, er faktisk op til dig. Men når man siger det der, hvad nu hvis, og alle de her ting, jeg kunne sige 25.000 andre, det vil jeg ikke fodre dig med. Men så er det, vi skaber endnu mere sygdom. Ja, men 100, giv den gas med den, Per. Men der synes jeg, det var interessant at se dig der jo. Og så se, hvor du står nu. Fordi jeg har ikke set, at der skulle over. Så siger han, der kan jeg sgu da huske, du stod derovre. Og det er jo fedt at se. Altså, det er en anden... Jeg kan også se, det er en anden person, der står for mig nu i hvert fald. Jamen, det er jeg glad for. Jamen, det kan man 100%. Og jeg ved ikke, man skal sige, man ser det i folks øjne. Det gør du tit, ikke? Altså, der ser du det, og du ser det med smilene. Men noget, der er interessant, det er, fordi nu hørte jeg jo kun lidt kort dengang. Jeg kan huske, der var noget med noget boksning og noget. Men jeg kunne godt tænke mig at gå tilbage jo. Og det er altid noget lidt svært. At gå tilbage, fordi hvordan står man som et par 20 og endt med stress, angst, depression, spiseforstyrrelse? Der kunne jeg godt tænke mig at dykke lidt ned i det, hvis du har lyst til at fortælle os lidt mere om det. Jo. Jamen, jeg kunne måske lige starte med at sige, at jeg er jo bokser, og det har jeg gjort siden jeg var 13 år gammel. Lige nu har jeg en skade, så jeg er lige bænket lidt, men kommer stadigvæk i klubben, cykler. Men det er en kæmpe stor passion. Har arbejdet meget med boksning, og faktisk lige gået selvstændig nu, og ved at være færdig med min uddannelse. Så jeg har lidt et andet liv, end da jeg startede også. Men jo, helt tilbage, der startede jeg jo som 14-årig. Havde lige fået min første kæreste, startede på efterskole, og det var også, da jeg mødte min ekskæreste. Jeg var meget perfekt, som man jo siger. Jeg startede med at snakke med mine forældre om karriere og mål i livet som 10-11-årig. Wow. Det var første gang, jeg skulle lave mit CV. Første gang, jeg var ude at arbejde. Så kan man diskutere, hvor godt det var det arbejde. Men jeg synes, jeg lærte meget om livet. Og tror ikke, jeg havde begået nogen sådan fejl, sådan rimelig groft sagt, indtil jeg faktisk først kom på efterskole. Kom ud af folkeskolemiljøet. Og fra at gå og føle, at man selv har nogle forventninger, og føle, at alle andre har forventninger, så går det bare stærkt derfra, tror jeg. Så da jeg kom ud af efterskole, så fortsatte jeg mit forhold med min ekskæreste med langdistance. Og jeg havde stadig ikke rigtig høje forventninger. Jeg ville ind på jurastudiet, så det var også nogle forventninger til, at jeg skulle have topkarakter. Jeg skulle have et godt snit til at komme ind.
jeg vil gerne være bokser. Jeg elsker at bokse. Har en meget, meget stor passion for at træne. Har gået til kampsport hele mit liv. Fedt. Så det har også haft stor betydning, men der er også nogle mål der. Og det er svært at indsnævre alle de mål, man jo har. Og så samtidig med, at jeg bøvlede meget med vægten, og jeg havde mange krav til mig selv. Så jeg tror sådan, jeg fodrede det stille og roligt. Startede jo på gymnasiet og havde mange problemer også med jalousi. Med en ekskæreste, der jo så var langt væk, og endte faktisk med at synes, at det her, det kan jeg ikke styre mere. Det påvirker mig for meget af min hverdag, og både fysisk og psykisk, så jeg endte faktisk med at tage til hypnose og gøre noget ved det. Fordi hvis det ikke ødelagde det forhold, så ødelagde det nok det næste. Højst sandsynligt. Og det virkede faktisk rigtig godt. Har arbejdet med det sådan 2-3 år efter, og nu, altså ligesom I siger, altså hvis man har en eller anden bekymring, så for mig jalousi, jeg har det, men jeg har det måske kun i 10 sekunder i stedet for 10 timer. Ja, det er flot. Så det var virkelig, altså det var en stor lettelse. Det udviklede sig også rigtig meget i forholdet, sådan at det var en stor forandring. Og det er jeg selvfølgelig også lidt ked af, at det var noget, der satte sig så meget der. Men er taknemmelig for, at han oplevede ved dengang, fordi man har jo lært meget af det. Men jo, så samtidig med det, så havde jeg et studie og noget, jeg skulle fokusere på, og det gør jo bare, at man bliver mere og mere presset og stresset, og skulle ned i vægt og til træning, og vi gerne til kamp, og mange præsentationer, og så fik jeg stress. Der ved stress, så kom der også en depression. Og efter jeg ligesom fik bugt med det, så fik jeg ligesom nogle senfølger i form af angst. Blev bange for alle mulige mærkelige ting, sådan noget. Blev bange for mørke, blev bange for at være alene. Så nogle lidt spøjse ting, men det kom så meget af det. Okay. Og ja, hvis man så lige skal skrue lidt frem, jeg har fået godt bugt med det hele dengang. Og da jeg så meldte mig til her i programmet, så ville jeg jo rigtig gerne blive endnu bedre. Både inden for min sport, men også fordi det var for første gang efter 7 års langt forhold, at jeg så var alene. Og jeg havde stadig svært med at være alene. Så hvornår ramte stressen dig? Altså, hvor mærkede du der, okay, nu sidder den bare, og hvad skete der der? Ja, dengang, nu er det jo selvfølgelig også nogle år siden, der tror jeg, at jeg kunne begynde at mærke, at jeg begyndte at bare blive udbrændt, og jeg begyndte at blive mere negativ. Jeg har altid været meget, meget glad person, hvis jeg selv skal sige det i hvert fald. Jeg synes bare, at jeg sådan er inderligt glad på, ikke bare på min egen vegne, men også på alle andres vegne. Og når jeg så kunne mærke, at jeg blev meget... Altså, jeg smilte ikke så meget, var bare træt og fik hovedpine og alle de der psykiske, men også fysiske symptomer, der jo kommer. Du fik faktisk mange, hvis jeg må afbryde. Altså, de der fysiske symptomer, som... Kan jeg huske, du har fortalt? Jamen jeg havde både jeg havde hovedpine og kvalme, svimmelhed, alle de der ting, sådan lidt tinnitus, og som der nu kan komme. Men jeg tror lidt, man tænker jo dengang, at det var meget normalt. Altså sådan, jeg tror ikke, man tænker videre over det, fordi folk, alle bøvler med et eller andet. Og alle tager nogle piller, og jeg synes også, jeg havde alle mulige mærkelige piller på et eller andet tidspunkt i en meget, meget ung alder. Ja, hver dansk hus har et helt apotek efterhånden. Men det er skræmmende, det der. Altså, det er skræmmende at høre fra den generation, der med, at alle har jo nogle piller, alle har jo et eller andet. Ja. Jo, men også det der med, som du har fortalt, Lykke, at du havde mange sygedage. Altså alle de symptomer der, de blev faktisk ikke taget alvorligt. I hvert fald ikke alvorligt nok, måske til at starte med. Jeg fik jo bare at vide, at jeg skulle være derhjemme, og så når jeg fik ondt i hovedet, jamen, så måtte jeg jo tage hjem fra skole. Ja. Og det blev jo bare ikke bedre, så jeg begyndte virkelig at have ondt af mig selv. Ja. Altså, jeg kom ikke videre, og jeg kan huske, der er et tidspunkt, hvor min mor, hun blev nødt til at skrive til min ekskæreste dengang, og sige til ham, at han bliver nødt til at lade være med at presse mig, fordi jeg kan ikke holde til presset. Og det var nok også rigtigt nok i situationen, fordi jeg kunne slet ikke se ud over min egen næsetip. Men jeg havde brug for, at der var noget udefra, der skubbede mig. Og jeg kan jo tydeligt huske situationen for, hvad det var, der gjorde, at jeg kom videre derfra. Og det var en skoleleder, som siger til mig, at jeg har fået for meget fravær, og at hvis jeg ikke kommer tilbage snart, altså hun var jo rigtig ked af det, for hun vidste, hvad mine ambitioner var. Ja. Men hvis jeg ikke kom tilbage snart, så er jeg nødt til at smide mig ud. Min karakter var jo god nok, jeg havde bare for meget fravær. Og det var faktisk det, der gjorde det for mig, så jeg vidste, at jeg vil gerne tilbage og bokse, jeg vil gerne på universitetet, altså jeg vil gerne nå de her ting, så jeg bliver nødt til at tage mig sammen. Og det var faktisk det, der gjorde, at efter det, så kom det stille og roligt. Og
Jeg synes, at det var bare et sådan skub i den rigtige retning, tror jeg. Men var det den periode, at depressionen kommer, og angst og... Altså, depression kommer meget oven i stressen, fordi før du overhovedet når at blive diagnosticeret med stress, der har du allerede depression. Fordi de siger tit, at stressen, den kommer, men så kommer depressionen også, fordi du er så presset, og du kan slet ikke se lys for enden af tunnelen, faktisk. Og så udvikler der angst på os. Ja, så angst, den kommer bare som sådan en... Ja, det var lige lidt krydderi på toppen, tror jeg. Ja. At man skulle bare... Ja, jeg ved ikke... Jeg kan ikke engang selv forstå, hvorfor jeg fik de der, og hvorfor jeg fik angst for de ting, jeg gjorde. Jeg kan måske godt forstå den med at være alene, for jeg er meget social. Jeg har heldigvis en hund i dag, som jeg er meget glad for, jeg har. Men det der med at være helt alene, det har jeg... Jeg kan nu, men... det er ikke min favoritting. Altså, jeg nyder at være sammen med mennesker, det er det, der giver mig energi. Men dengang, der var jeg jo virkelig bange for det. Ligesom mørke. Det der med, at jeg ikke kan se noget, jeg ikke kan kontrollere noget. Jeg har altid haft meget behov for kontrol. Så også det der med, at jeg begynder at opleve symptomer fysisk, som jeg ikke har kontrol over. Ja, jeg har så sætter tanken sig i kroppen, ikke? Ja, jeg har så meget kontrol over min krop med træning, og jeg kunne selv, altså nærmest kunne tilpasse min vægt efter nogle bestemte mål. Ja, for der kommer også, du snakkede med, der kommer noget spiseforstyrrelse med. Det er i forhold til, at du skal regulere op og ned i vægt i forhold til boksning, tror du? Den kommer fra boksemiljøet. Det er en helt anden snak, og også næsten en helt anden livstid, føler jeg jo, fordi der er sket så meget fra de andre ting, jeg kom godt igennem. Synes, jeg har haft det rigtig godt siden da jeg startede på universitetet. Jeg var presset. Endte også med at komme ud af universitetet. Blev faktisk smidt ud, for at det ikke skal være løgn. Fordi, så er det jo nemt at komme ud. Ja, det var det, jeg sagde. Det var enten, så, hvis jeg skulle ud af jura, så skulle det være, fordi jeg blev smidt ud på begge albuer. Røv og albuer. Ja, lige præcis. Jeg fandt ud af, at jeg var talblind, da jeg startede på studiet. Og der var en eksamen, jeg ikke kunne komme igennem. Så det fandt jeg ud af midt i det hele. Så fandt jeg ud af, at der var bare ikke flere chancer til mig. Og det har været det bedste, der er sket for mig. Men igen, at stå der, ingen kontrol, det er mega svært at vide, hvad skal du så? Det er det, du har planer om, og jeg er meget målrettet. Så du lige pludselig rydder ud på et sidespor igen. Den var bare svær. Men det var vildt, for det er jo blevet en global epidemi i alle lande i verden. Der har vi jo en generation af unge, og bare vent, og det er ikke derfor at komme med en negativ profeti, men hvis ikke unge i Danmark og i resten af verden, de forandrer sig, så bliver det virkelig en meget destruktiv periode for ikke bare Danmark, men for menneskeligheden. Og jeg har sagt rigtig mange gange, og lad det være et budskab til dig, der er under 20 i dag. Du skal aldrig nogensinde sige, at du har angst. Du skal aldrig sige, at du er stress. Du skal aldrig sige, at du har depression. Lad være med at identificere dig med en sygdom. I Lynge-metoden må du gerne sige, jeg har haft nogle forhøjede tanker på noget negativt i en periode, eller du kan sige, jeg føler mig lidt stresset en gang imellem. Det må du gerne sige. Du må også godt sige, at jeg kan godt føle lidt usikkerhed, eller jeg føler lidt angst. Det må du også godt sige. Men lad være med at identificere dig med en sygdom. Det er altså ikke særlig smart. Så man kan sige, det der sker, det er, at i et øjeblik, der føler du dig måske en lille smule usikker. Eller du er lidt utryg omkring nogle ting. Det er fair nok. Det kan vi alle sammen føle eller have det her. Men usikkerheden er faktisk ikke det, der er problemet. Det, der er problemet, det virkelige problem, det er, at du tvivler. Du har ikke din kapacitet og evne til at håndtere din egen livsstil. Det kan være, at man ikke kan håndtere sin vægt. Det kan være, at man ikke kan håndtere det pres, der er fra en studievejleder. Det kan være, at man ikke kan håndtere, at man mangler penge, eller man skal til at flytte hjemmefra. Der er mange ting, man ikke har kapacitet til at håndtere. Men det værste, du kan gøre, det er i den proces at identificere dig med sygdom. Du burde lære at kunne identificere dig med noget, der er langt stærkere end det her, og det er måske at arbejde med dit mindset, sådan at du kan forøge din kapacitet, sådan du kan forøge den måde, du kan arbejde med dine færdigheder på. Hvis du kan det, så kan du sagtens undgå psykisk mistrivsel. Og det er så det, vi træner folk til her hver dag. Ja, for der er to ting i den der, noget der undrer mig. Den ene er det der med, jeg har jo det der udtryk, jeg også har hørt fra en anden, det der, this too shall pass. Altså, fordi nogle af dem, hvis man bliver diagnosen, man er diagnosen, så dyrker man det også. Du bliver, hvad du tænker, længere den. Ja, men det går jeg jo også med angsten. At jeg har angst over det, jeg ikke kan det ene, jeg kan ikke det andet, og så holdt det mig tilbage for alt. Ja. I virkeligheden, så fandt jeg ud af, at der var mange ting, det kunne jeg sagtens. Altså, men jeg har fået lavet en fortælling om det hele, om at det kunne man ikke. Og jeg tror også, det er farligt. Så noget helt andet også, når vi snakker pres på de unge. Fordi, både til foredrag, men også når vi har været ude til et andet foredrag på en skole,
hvor de unge rækker hånden op, enten jeg kender en, der har stress, angst og depression, så er der, hvad var det, 80% af de unge mænd, der rækker hånden op, og vi har regnet med 20% måske rækker hånden op. 80% af dem, de sidder med hånden oppe. Hvor man siger, der er jo et eller andet fuldstændig galt. Altså, det er unge mennesker, det er den nye generation, der kommer, og så bliver de bare bombarderet. Men det der også er, fordi jeg snakker med to unge gutter, som jeg også nævnte sidste podcast, hvor de føler, der er alt for meget pres på, det er 21 og 23. Men nu spørger jeg dig, fordi du er ung. Hvor er presset fra? Er det sociale medier? Er det fra sig selv? Er det fra andre? Hvad var det for dig i hvert fald? Jamen jeg vil jo sige alle steder. Ja. Men jeg tror, at for mig var det et stort pres for mig selv, men også fra også noget andet fra mine forældre. Ja. Ikke fordi, at jeg ved godt, de vil jo elske mig uanset, hvad jeg bliver, men mere i den forstand af, at du har også et pres fra studiet. Nu hvor jeg er kommet i mine 20'er, når jeg så ser på sociale medier, der kører sådan nogle videoer med, hvor man kan se, at hvis du er i dine 20'er, jamen, så siger folk til dig, at nu skal du have børn, nu skal du ud at rejse, nu skal du have en uddannelse, nu skal du tjene penge, nu skal du bare leve på budget. Altså, det er hele tiden den der... vi ved jo godt, der er ikke noget rigtigt forkert, men alligevel er der forventninger. Ja. Og det er det, der er svært at kontrollere. Så jeg har stået den der mange gange. Vil jeg gerne fokusere på min boksning? Vil jeg gerne fokusere på min karriere? Vil jeg gerne tage at have børn? Altså, for jeg vil jo alle tingene. Jeg ved bare ikke, i hvilken rækkefølge. Og jeg tror, det er det, at folk har så mange meninger og holdninger. Om det er ens bedsteforældre, eller om det er en underviser, eller om det er fra din træner i klubben, eller altså det kan komme så mange steder fra, og oveni, at der så også er sociale medier, og der også er nogle et standpunkt, der lige pludselig kommer derfra, det har også helt klart en indvirkning. Nu har jeg personligt selv gået ind for at pille ved alle mine algoritmer, til at det kun passer til det, jeg føler, der motiverer mig i min ser du godt på Per. Jeg motiverer for sig. Lige præcis. Men Lykke, vi har også snakket meget om det her med at være perfekt, ikke? Og hvordan det er, man taler til sig selv. Og det er jo noget, du også i en tidligere alder lærer dig selv faktisk, at alting skal være perfekt. Ja. Og det er helt sikkert også noget af det, som den unge kultur oplever i forhold til unge, der mistrives. Ja, og jeg tror, nu kan jeg det selv se, så jeg kender jo desværre rigtig, rigtig mange. Jeg tror næsten ikke, jeg kender nogen, der ikke har bøvlet med et eller andet. Det er vildt. Selvfølgelig er der nogen, men det ved jeg også er meget atypisk. De fleste, som jeg nogensinde har stødt på i mit liv, har jo været nogen, der har bøvlet med et eller andet på et eller andet tidspunkt. Jeg er jo glad for, at jeg er langt over mange ting i dag. Nu må jeg sige, at spiseforstyrrelse ligger stadig rimelig tæt. Det tænker vi kommer mere ind på jo, men den er stadig heller ikke noget, jeg... skal nok lære at slippe kontrollen lidt nogle gange. Ja, så jeg tænker, at der med at så se tilbage på nogle af de der ting, hvor meget jeg havde behov for at være perfekt, og jeg bøvler stadigvæk med nogle af de ting nu, at jeg bare når i mit arbejde, jeg skal øve mig i at tage konstruktiv kritik. Jeg sætter meget pris på konstruktiv kritik, men jeg synes stadig, det kan være svært at modtage i den form af, at jeg skal ikke tage det personligt. Altså, det er jo ikke mit arbejde nødvendigvis. Det er ikke mig, der er dårlig, bare fordi, at jeg kan forbedre noget i mit arbejde. Og jeg tror så meget på udvikling, men alligevel så har jeg taget det rigtig, rigtig tungt, hvis folk har sagt noget til mig, som jeg kunne forbedre. Og det har ikke engang været noget negativt. Og jeg tror også, jeg vil så også sige, at man får mange kommentarer med på vejen igennem sit liv. Om det har noget med uddannelse at gøre, om det har noget med børn at gøre, om det har noget med ens vægt at gøre. Jeg har fået dem alle, og jeg tror ikke, at det er noget, der, det er noget, der hjælper. Men jeg tror også nogle gange, så skal man lære at differentiere og sortere. For et eller andet sted, så kan man jo godt få en kommentar. Men jeg har tit sagt også her i podcasten, hvis der er en, der kalder en fed eller klam og ulækker, eller hvad det nu måtte være på strøget, så skal det jo helst ikke komme ind bag vores filter. Fordi at man skal huske på, at din psykologi, det er jo dine tanker og følelser. Man skal jo ikke lade hvem som helst berøre ens psykologi. Man skal jo ligesom differentiere og arbejde med det her værktøj, der hedder The Circle of Trust. At vi tillader nogle mennesker at komme ind bagved, og andre mennesker, de kan tænke hvad de vil. Fordi man skal huske på, der er jo ikke nogen, der kan få dig til at føle dig mindre værd, med mindre du giver dem lov. Så et eller andet sted, så handler det jo igen om mindset. Altså det handler rigtig meget om, at man har kontrol over sit mindset. Og der tror jeg, at rigtig mange, de har meget at lære, for hvem der gider arbejde med sig selv. Det er jo kun 5% af Danmarks befolkning, der har lyst til det. Ja, for det er sjovt, som du snakker, så husker jeg mere den samtale derovre.
Og det er lidt det samme, der går igen, faktisk, det der med, som du nævner der. Det der med, at der var simpelthen så mange ting, der skulle styre på, du har styr på det, og du har behov for det, du vidste ikke, hvad du skulle, og hvilke vej, og hvordan, og alt det her. Og det er jo lidt det samme, der går igen. Så jeg kunne også godt tænke mig at høre dig, Maiken, også, hvad der ligesom, hvad du mødte dengang, synes du, hvis det er okay at spørge sådan. Ja, det er det. Og tage lidt ind i, hvordan I har arbejdet med det, hvad I har gjort, for det tror jeg også, det kunne være interessant at høre ud den anden. Og det læner sig rigtig fint op af det, fordi det var nemlig sådan, at der var mange ting med dig, Lykke, og mange ting, du gerne ville på samme tid. Ja. Og der har jeg også mange gange i forløbet sagt til dig, lige en ting ad gangen, eller fokus på det positive her, og det du faktisk lykkedes med. Og det er faktisk nogle af de ting, som vi har haft nogle gode snakke om. Det har været det her med, når vi har haft vores dialog, så er det sådan, gud ja, det kan jeg egentlig godt se nu. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Det har jeg egentlig sluppet, det har jeg igen slip på. Og så apropos Circle of Trust, altså det er også noget, du virkelig har arbejdet med. Altså, hvem er det i dit liv, der får lov til at give dig konstruktiv feedback, ikke? Og hvem er det, der har værdi? Så vi har haft nogle gode snakker omkring lige præcis det her med at sætte fokus på de små succeser. Ja. Og at det er tankerne og de positive tanker, som du har, som du skal bygge videre på. Og det har du været sindssygt dygtig til. Og det har været fedt at følge din udvikling i det. Men egentlig så kunne jeg måske godt tænke mig at gå lidt tilbage igen, fordi til lige før, at du faktisk finder lyngemetoden. Og hvor du også står i en svær periode i dit liv, og har udviklet spiseforstyrrelse. Kunne vi prøve måske at høre lidt om det? Jo. Altså nu i 24 er det jo så. Det har nok været det mest hårde, men også en af de bedste år i mit liv. Min ekskæreste og jeg, vi går fra hinanden. Og egentlig på en ganske fin måde, men selvfølgelig at stå på egne ben, sådan efter, vi er vokset op sammen. Ja. Jeg møder heldigvis nogle nye bekendtskaber, som også har haft en stor indvirkning i mit liv og mit billede af det. Men faktisk det har været en dag eller sådan noget efter, at min ekskæreste flytter ud. Der træffer jeg en dum beslutning, som jeg plejer at kalde det. Nu skal jeg jo prøve at formulere det. Tror jeg har i hele den periode, hvor vi var ved at gå fra hinanden, trænet op til en masse kampe, og skulle afsted til nogle stævner, og bøvlede meget med vægten. Havde smidt 13 kilo på 3 måneder, eller sådan noget. Manglede de sidste 3, og vægten gad bare ikke rigtig at rykke sig mere, og det var gået meget stærkt, og det var blevet gjort på en meget forkert måde. Spiste ikke nok, og trænede rigtig meget, så det gav jo nok også lidt sig selv, men det vigtigste for mig lige der var bare, jeg skulle bare ned i vægt, for jeg skulle bare have en kamp. Og det er måske rigtig svært at forstå, hvorfor det er så vigtigt, men når man har så stor en passion for noget, man bare gerne vil det, så bliver sundhed og kost og træning lige pludselig ligegyldigt, fordi det er det sådan, selvom jeg går meget op i det, så har kampe bare haft alt for stor betydning. Så jeg kaster op. Nu har jeg sagt det. Ja, det er så sejt, fordi det er modigt, og det er, vi har snakket om, at det er tabubelagt at snakke om. Og det har været svært for dig at tale om. Ja. Men du har gjort det. Ja. Så det er simpelthen presset er så stort der, så du tænker, at den eneste løsning, jeg har nu, det er simpelthen at kaste maden op igen? Ja, og det var på sådan en meget... jamen, det var egentlig på en lidt mærkelig måde, det skete, fordi han var flyttet ud, og jeg synes faktisk, det var på en eller anden måde... Okay, så har vi gjort det, så er det ligesom videre til næste-agtigt. Som om, at igen, den der øvelse i kontrol, og man har bare meget behov for at kontrollere det, man kan. Og det er meget det spiseforstyrrelse er. Det er jo, at man har bare, du kan kontrollere det. Og det er nok også noget af det, at når jeg tænker tilbage på det, stress og angst og depression, jeg har altid været bevidst om det. Det er du ikke med spiseforstyrrelse. Du er ikke selv klar over, hvad du gør. Fordi jeg har hele tiden følt, det føler jeg faktisk stadigvæk, at jeg har kontrol over det. Og det har jeg hele tiden haft. Og selvom at jeg gjorde det, nu har jeg jo heldigvis ikke gjort det så længe som mange andre. Men det blev det alligevel til lidt over et halvt års tid, tror jeg. Hvor at det stille og roligt byggede sig op. Presset fra træning og vægten og
jargon er jo meget sådan, hvis du ikke er væk, så er du tyk. Altså, okay, hvis du ikke er væk, så jamen, og jo mere du hører det igen, jo mere du siger det, jo mere kommer det også bare ind bagved. Så det der med at snakke godt til sig selv, det gør man bare ikke. Fordi jeg tror også, man var meget sådan, jamen, det er din egen skyld. Du bliver nødt til selv at gøre noget ved det. Og hvis det ikke går hurtigt nok på den anden måde, vi spiser mindre, og jeg træner meget, men der sker ikke noget. Og det er jo også fordi, at så er der også noget med en kvindekrop og nogle hormoner, som man ikke lige har fokus på jo. Så det endte jo med, at nu går jeg også til præst, hedder det. Hvor jeg snakker med en præst en gang imellem, bare for at få luft. Og igen, forskellen fra det til en psykolog, det er, at jeg kommer ikke ind som et problem, der skal fikses. Nej, jeg snakker bare for at få luft, fordi at jeg er meget verbal, jeg elsker at snakke. Så det hjælper meget at komme ud og lige se det fra et andet perspektiv, og lige reflektere i et lukket rum med hende og jeg, og det kan være alt og intet. Men hun var faktisk den første, jeg lige nævnte det for. Og det var meget sådan, altså stille og roligt sådan, nej, jeg har gjort noget dumt. Og så gik vi videre. Så tror jeg gik med det i et par måneder, gjorde ikke noget i en måned. Så begyndte jeg lidt igen, da jeg så flytter ud og bor selv med min hund for alvor selv. Så er det som om, at jeg begynder at stille, sæsonen er slut, jeg begynder at tage på, og kan bare ikke rigtig finde ro i det med at være alene, og at jeg tager på, og kan ikke sådan helt sådan indfinde mig i det. Så det ender jo så med, at jeg så, jeg får så udviklet rigtig spiseforstyrrelse. Og det er jo ikke kun i form af at kaste op, det er jo også med så spiser man for meget, så spiser jeg ingenting, så kaster jeg op, og altså det er sådan en virkelig ond cirkel, og jeg synes, det er super nederen at snakke om, fordi det er så ubehageligt, fordi jeg synes, at det er det mest skamfulde, jeg har gjort i mit liv. Og det er også derfor, jeg gerne vil snakke om det i dag, fordi at jeg gerne vil prøve at se, om jeg kan bryde det tabu, der er, fordi jeg ved, at i sportsmiljøer er det desværre bare meget normalt. Om det er den ene spiseforstyrrelse, eller den anden, det er i bund og grund det samme. Men det fylder bare rigtig, rigtig meget, og det tager meget over, og du er ikke klar over det. Altså, jeg tog meget let på det. Min præst, hun var meget, du skal, altså, det er altså ikke for sjovt, det der. Og jeg tog meget let på det. Men der er jo flere 100.000, der kæmper med spiseforstyrrelser i Danmark lige nu. Og rent psykisk set, så er det jo, at man har psykiske lidelser. Altså spiseforstyrrelse er jo en psykisk lidelse, hvor man kan sige, tanker og følelser og adfærd omkring mad, krop, vægt, det bliver meget, meget forstyrrende i ens hverdag, og kommer til at blive meget, meget dominerende i måden, hvorpå man tillægger det værdi i forhold til, hvad man giver betydning i sin psyke. Og når man giver det for meget dominans, altså når man tillægger for meget værdi til ens udseende, det er for øvrigt et kæmpe stort problem. Vi danskere, vi kigger meget mere på vores krop, end vi kigger på vores mindset. Et eller andet sted er det jo fucked up, kan man sige. Altså, at vi gør det, synes jeg er fucked up, for at være sådan helt ærlig, kan man sige. Og der er flere og flere, der gør det. Altså, det er jo det, der er forfærdeligt. Og det kan jo så føre til sindssygt usunde spisevaner, og kan føre til, at man decideret oplever sult, fordi det kan man kontrollere, fordi man er meget svært ved at kontrollere sine følelser, og specielt hvis man ikke gider arbejde med sig selv og sine følelser og tanker, som danskere jo så ikke er så gode til, kan man sige. Og ja, så bliver det måske sådan noget som sult og overspisning og opkast, og som oftest er forbundet også tit med et lavt selvværk og kontrolbehov og følelsesmæssige problemer. Og et eller andet sted, så tror jeg, eksempler, det kan være anoreksi og bulimi, og der er også det helt nye bed, det der med tvangsoverspisning, det er der også mange, som lider af i dag, kan man sige. Ikke? Og det vildeste, det er jo alt det her, det kan jeg bare lige understrege, det kan man jo få fuldstændig kontrol over, hvis og i så fald man gider at lære at styre sine tanker. Så det vil jeg jo altid være den, der reklamerer for. Og så synes jeg faktisk, det er interessant, at du har valgt at tale med en præst. Fordi hvis vi taler, det synes jeg kun, det er fint, super godt. Men pointen her, det er noget helt andet, det er, at psykologien har jo failet big time i 75 år. Og lad mig prøve at forklare 5 punkter, hvorfor jeg synes psykologien, og jeg siger ikke psykologer til dem af jer, der tror jeg siger det gør jeg ikke, for psykologer, de er super dygtige, dem skal man ikke tage fejl af. Psykoterapeuter er super dygtige, alle fagfolk er rigtig gode, det er ikke dem, det er selve psykologien, der er fejlet big time, fordi punkt 1, psykologi er ikke for folket i dag. Psykologi, det er sådan noget, som oftest er for teoretisk. Almindelige mennesker, de skal selv regne den ud, eller navigere alene uden konkrete værktøjer. Det er et seriøst problem. Psykologi leverer ikke det til teenager, som de har brug for. Navigation, konkrete værktøjer. Punkt 2. Psykologien i de sidste 75 år, den træner ikke menneskers færdigheder. I dag så handler psykologi oftest om indsigt og samtale, men den tilbyder ikke et systematisk træningsforløb i mentale færdigheder, som Lyngmetoden gør.
som man for eksempel ser i sport eller musik, i alle mulige andre professioner, men dog ikke i psykologi af en eller anden besynderlig årsag. Og derudover punkt 3, så mangler den grundprincipper. Vi ser grundprincipper i for eksempel naturvidenskab. Vi ser grundprincipper i filosofi, men psykologien, som den ser ud i dag, i den 3. generation af psykologi på jordkloden, har ikke leveret simple livsprincipper, unge mennesker, de kan leve deres liv efter. Det ser jeg som et gigant problem, at der ikke er et sæt klare, almindelige leveprincipper, man kan leve efter i sin hverdag. Og det er jo logik, at unge, de vælter rundt i forstyrrelser, fordi der er ikke nogen, der giver dem nogle retningslinjer. Punkt 4, den er ikke særlig hjernevenlig, psykologien i dag. Formidling af psykisk viden tager sjældent højde for, hvordan hjernen den egentlig lærer at ændre sig og forandre sig. Det er overhovedet ikke implementeret i den psykologi, vi har set i de første 3 generationer. Den appellerer simpelthen ikke til varig forandring. Slut, længere er den ikke. Og det sidste punkt, det er, psykologi i dag, det tilbyder ikke livsforandring. Livsændring. Det ser man ikke i psykologien. Psykologien har typisk haft sådan en kortvarig indflydelse i menneskers liv, sådan en krisehåndteringsredskab. Eller man måske kommer som månedens gæst, hvor man lige har en halv time eller en time hos en psykolog, eller en terapeut, eller hvad det nu end måtte være, en kommune eller staten gider at give penge til. Men den har sjældent formået at forandre folks livsstil og vaner i det lange løb. Og alle de 5 ting, som er min personlige kritik, Lynge-metodens kritik, på psykologien, det er alle de 5 ting, jeg har implementeret i Lynge-metoden. Og for øvrigt i mit internationale program, som nu stikker af i hele verden. Fordi at i dag mener vi jo, det er den 4. generation psykologi, hvor vi implementerer det, der rent faktisk forandrer menneskers liv. Fordi ellers så går folk jo rundt som dig, med sådan en sæk over hovedet, og aner ikke, hvordan de skal navigere, hvordan man skal håndtere ting og tanker og følelser. Fordi har du vidst det, Lykke, så har du ikke haft spiseforstyrrelser. Så har du ikke haft angst, stress og depression, for det er kun kommet af den måde, du tænker på. Jeg så også tænker, at det kunne have fortsat 10 år mere, hvis du har kørt det almindelige system. Jamen, du er død af det. Der er masser af mennesker, der dør af spiseforstyrrelser. Det er langt mere alvorligt, folk de tror. Og så er der mange, der så gør det, at man kan så ikke forstå, at hovedparten af Danmarks befolkning er professionelle. De så vælger at give dig en pille, eller de vælger at sende en til en anden samtale, hvor man sidder og snakker om sin barndom. Det er jo helt godnat, at man ikke finder ud af de her 5 virkelig problemstillinger, og så håndtere det igennem at ændre din måde at tænke på i stedet for. En pille kan jo ikke ændre det her. Det er konstant symptombehandling. Det er jo helt galt nogle gange. Det er konstant symptombehandling. Total symptombehandling, som koster flere milliarder om dagen i Danmark. Ja, for det er jo ikke livsstil og for ingenting hjælper, det bliver bare værre og værre. Altså man går ikke efter livsstil og årsag. Nej, slet ikke. Og det er jo tit faktisk, eller det er som regel der, at folk laver vandring. Men det er jo derfor, det er flot, at du så vælger. Nu ved jeg så ikke, hvordan du valgte også, men det er jo utroligt flot, du så vælger at sige, det her har ikke givet mig det, jeg gerne vil have. Nu vil jeg gerne lære at håndtere mine tanker. Det synes jeg så, det er rigtig flot. En hver, der bliver reddet ud af den der, det helvede der, synes jeg er fantastisk. Hvorfor kom du ind til foredrag? Jamen, dengang min ekskæreste og jeg, vi går fra hinanden, der fortæller jeg det til dem på min uddannelse, som jeg gruppearbejder med. Og så er der en af dem, hun siger, jeg har en podcast, du kan høre. Og den hørte jeg faktisk igennem hele vores igennem hele vores forløb der, forløbet med, hvor vi går fra hinanden og flytter fra hinanden, og der hørte jeg nemlig podcasten, og den hjalp mig rigtig meget. Netop det der med det dur ikke at gå og have ondt af sig selv. Og det er det, der sådan typisk er problemet. Jeg har virkelig ændret værdier og holdninger til rigtig mange ting. Og det er også derfor, altså jeg er evig taknemmelig for, at jeg har fået de værktøjer, selvom nogle gange er det svært at sætte ord på, hvad man egentlig, hvad er det, der er sket. Jeg kan mærke, der er sket noget. Det er også et langt program, og det er intensivt, kan man sige. Ikke? Men det er også det, der er i det, fordi det er det program, der gør. Det gør, at man forandrer sig. Og det er ikke, du er ikke bare behandlet, det er også, jeg kunne se nogen, fordi jeg blev spurgt, var det forrige afsnit, hvor du spørger mig, hvad er det for en værktøj? Og så sidder jeg og tænker over værktøjet. Og så, det var faktisk 6-7 stykker, der handler om. Du nævnte jo hele alfabetet. Fordi det var jo lige præcis det med, jamen, det er en masse små ting, man gør. Man begynder at ændre sit liv, man begynder at ændre, hvor man agerer, hvordan man har det, og holdninger og værdier, og så finder man ligesom ind til, hvem fanden man selv er, synes jeg. Ja, altså nu havde jeg selv, jeg er rigtig, rigtig glad for den øvelse med taknemmelighed. Det har virkelig, jeg tror også, det har været min favoritøvelse faktisk. Den, og så klagen. Fordi sådan en people pleaser, som jeg har været, så er det sgu vigtigt, at man lærer at sige fra. Og fordi nu vil jeg sige, at jeg er meget karriereorienteret og meget målbevidst, men jeg er også en kvinde, og jeg er meget ung kvinde, og jeg har også været i nogle fag, været inde i nogle miljøer med kampsport, og det er altså ikke lige det nemmeste sted at være, hvor du gerne vil opnå en respekt, enten på den ene eller den anden måde. Og
jeg i hvert fald lært, at der skal jeg virkelig være bedre til at sætte nogle grænser. Så det har også hjulpet meget med klagen, og simpelthen få sagt fra. Kan du ikke bare hakke dem ind, så at de lige får nulstillet deres personnummer? Jeg tror, problemet er, hvis der står... Sådan gør man det i Frederikssund, der. Hvis der står nogle voksne mænd, der også træner godt på. Så får de en, så der klaver de lige ud en gang. Så skal hun altså rundt i hele det der. Så får de lige en D, C og F, eller GIS, eller hvad det hedder. Hun løber lige af sokker for, at tage hele vejen rundt. Han kommer altså fra Frederikssund. Han er ikke vant til at sige undskyld. Jo, det kan vi godt. Okay, så siger vi det. Ej, så jeg havde også den der Circle of Trust. Ja, nu skal jeg lige huske det alle sammen, hvad de hedder igen jo, fordi at, så tager jeg dem bare op, og så... Ja. Og det er ikke, fordi jeg nødvendigvis kigger på opgaven, jeg husker bare tilbage på, hvad det var for nogle kriterier, jeg ligesom havde. Ja. Jeg har altid været meget sikker, når hver gang vi har gennemgået opgaven, faktisk været næsten den opgave, jeg var mest sikker på. At tænke sådan, jamen, jeg har styr på de mennesker, der er i mit liv. Altså, jeg ved, hvor meget de bidrager, jeg ved, hvad de bidrager til. Jeg har været meget kritisk med mine venner, hvem jeg har tæt inde på livet, og det har jeg faktisk været for en ung alder. Indtil man lige ser det på skrift. Ja, jeg tror... I hvert fald for nogen. Ja, og jeg tror faktisk, da jeg var færdig med det, så det første har jeg blevet mere bevidst om, okay, det kan godt være, at jeg kan sortere endnu flere fra, og ikke nødvendigvis sortere dem helt fra, men altså, de behøver ikke at være lige så tæt inde på livet. Nej. Fordi jeg har været meget sådan, hvis jeg elsker folk, så elsker jeg dem helt. Og der har jeg sådan skulle lære at ikke elske folk halvt, men heller ikke have dem lige så tæt inde på livet. Fordi jeg har været god til at give alt af mig selv, og så slet ikke få det samme tilbage. Men er det ikke besynderligt at tænke på, hvor mange, også dig, der lytter på derude, som vil leve op til, hvad alle andre tænker? Man bryder sig rigtig meget om, hvad tænker han, og hvad mener hun, og man lever meget og indstiller sit liv efter, hvordan alle andre de har det, og hvad de synes om en. Til jeg har jeg bare et budskab, som I ikke skal gøre. Og I skal ikke gøre det, jeg siger nu. Nu siger jeg det alligevel. I skal ikke gøre det, men gør det, og I skal ikke gøre det. Jeg mener, I skal ikke gøre det. Det, I ikke skal gøre, det er, prøv at lade være med at ringe til nogen i en måned, og så se, hvem der gider at ringe til dig. Det er ikke sjovt. I skal ikke gøre det. I skal ikke gøre det. Men min pointe er bare, du vil blive chokeret over, at alle de mennesker, du tillægger en enorm værdi, hvad hun mener om dig, hende der, Leila, eller hvad hun kan hedde. Hun ringer ikke en skid til dig, hvis du ikke ringer til hende i en måned. Hun er fuldstændig ligeglad. Altså, ved du hvad, 14 dage efter du er blevet begravet, der er hun videre med sit liv, og så går du og indstiller hele dit liv på, hvad hun tænker om dig. Det er jo fuldstændig latterligt et eller andet sted. Ja. Og det er jo derfor, netop den der Lykke, The Circle of Trust. En ting er at høre om den teoretisk, det er fint nok, men dig der er derude, det hjælper ikke en skid. Du skal ind og arbejde med det i flere uger i træk. Det er ikke for sjov skyld, vi laver program. Pointen er, når du gør det, altså efterlever vores psykologi i programmet, så går det virkelig op for dig, hvem der egentlig netop vil ringe til dig. Så er du fri for at lave øvelsen, så ved du, hvem der ringer. Og man ved, hvem der egentlig virkelig bliver ked af det, når du ligger i en etværelses med låg. Så du er fri for at lave øvelsen, som jo gør super ondt, kan man sige. Ikke? Men min pointe her, det er ikke at lave øvelsen. Min pointe, det er, lad være med at gå og tænke på, hvad alle andre mener om dig. Fordi for mange mennesker er det ligegyldigt. For det er kun ganske få, vi skal have ind i vores Circle of Trust. Brug lidt mere krudt på dem, og giv slip på alle de andre, og du vil få et nyt liv. Ja. På mange områder. Ja. Jamen, og det tror jeg, alle har været igennem i Lynge-metoden. De har været igennem den der relief, den der lettelse over, at jeg ikke længere skal tænke over, hvad andre tænker. Jeg har jo gjort den der, hvor der ikke skulle ringe til nogen. Ja, du gjorde det rent faktisk. Det var igen, der sagde, at du ikke skulle gøre det. Det gik. Det var hårdt, ikke? Fordi de mennesker, jeg agter, dem jeg gerne ville, troede jeg ville have i mit liv. Der var ikke en af dem, der ringede til mig. Også de mennesker, jeg har taget lidt for givet, og faktisk ikke har prioriteret så meget. Det var faktisk dem, der ringede. Det var præcis. Dem, der var der. Men dem tog man for givet, fordi man vidste, jamen de er der bare. Og det er jo så vendt om at gøre det, da jeg værdsætter dem. Jeg bruger tid med den, der faktisk værdsætter mig. For mig. I stedet for at jagte alle mulige andres anerkendelse og deres mening, og jagte mennesker, der egentlig måske ikke gad ind på samme måde, som man ville dem. Og der er enorm frihed i, og ligesom at slippe, jamen, hvad fanden mener de om mig? Helt vildt. Altså, det er der. Jeg har lige haft en direktør, en kvinde, der bor på den dyreste adresse i Odense. Hun fik en af de her 32 opgaver i Lynge-metoden, hvorefter det gik op for hende. Det er sådan en respons, den tager vi en anden dag. Men pointen er, at dem, hun troede var hendes venner, det var sådan nogle meget rige, velhavende høns der følte, de rigtig var noget. Det gik op for hende, prøv at høre. Hun kaldte dem bare høns. Før i tiden var det jo hendes ædle, fantastiske venner. Men prøv at høre, der var ikke en, der var der for den, eller for hende. Og det, der gik op for hende, det var dem, der var
gamle dage for fritteren. De var måske en lille smule undersocialiseret, men det var langt bedre venner. Ja. De var der virkelig for hende. De ville gå igennem ild og vand. Hun fik virkelig en fuldstændig ny opfattelse af, hvem er der egentlig for mig, og hvorfor skal jeg gå og slikke alle de andre det sted, der er højst, når de plukker jordbær. På grund af, at de er fine, og de har mange penge. Hun fik et fuldstændig nyt forhold til, hvem hun ville invitere ind som venner. Og jeg synes jo, det var super smukt. Nu kan jeg tage sådan en som Kim, jeg lige har været med i Afrika, i Tanzania. Hvordan mange af hans venner, det er folk, der nærmest bor på en losseplads. Ja. Og jeg mener det, altså med bogstaveligt talt, de bor på en losseplads. Det er faktisk meget grimmere end en losseplads. Losseplads i Danmark er jo ret pæn genbrugsstation. Men de bor i lort og pis. Og et eller andet sted, nogle af dem derude, der bor i en lærerhytte, er hans venner. Og jeg tænkte, der må være et eller andet, der er gået skævt på hans barndom, eller der er 2 ting i en hjerne, der ikke mødes. Men da jeg så mødte de her mennesker nede i Tanzania og Kenya, så måtte jeg bare tage alle mine holdninger til skamme. De var loyale. Jeg var sammen med dem i en uge. Der var ikke en af dem, der talte negativt omkring et andet menneske. Der var ikke en af dem, der talte ned. Trods det, de ingen penge har, der var ikke en af dem, der tikkede. Deres hjerne var fuldt ud udviklet. Det vidste jeg godt i forvejen. Men det var også dejligt at få bekræftet, hvor intelligent, hvor smart, hvor søde de var, trods det, de var fattige. Ja. Og jeg kan virkelig godt forstå, jeg skammede mig, da jeg fløj hjem, at han siger, at det er nogle af mine bedste venner. Jeg havde den der, jeg ved ikke, om I kan følge mig, dem af jer der er derude. Han er der lidt, okay, men så en lille smule ned på det, ikke? Altså, okay, han bor i en dumpsterplads, ikke? Men jeg siger dig, mand, han fik relationer i et andet niveau, da han begynder at tage parader ned og tænke over, hvem er virkelig der er mine venner? I stedet for dem, der burde være mine venner. Ja, det tror jeg også, jeg har set det der med. Det er så smukt, synes jeg. Ja, for nogle gange det der dyb respekt. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvad folk mener, de mennesker omkring mig. Så længe jeg ved, hvem de er. Ja. Så kan folk synes, at man ikke gider løbe rundt sammen med ham eller sted. Jeg er ligeglad med det status, der er det der også. Og det tror jeg også, man skal være, fordi jeg ved, at han er et godt menneske. Han er en super god ven. Jeg tror mere, vi skal se på hjerterne. Ja, 100, det tror jeg også, fordi man kan sige, det er fint at have alle de her ting, men hvis du er et røvhul over for dine venner bagved, du er et røvhul over for dine børn, du er et røvhul over for din mand, kone, altså, så er det altså lige meget, hvad du har eller ikke har. Altså, det handler ikke så meget om status på den måde, eller hvordan man kan fremvise sig på sociale medier, synes jeg. Altså, hvordan er personen? Altså, og så prioriterer de mennesker, der prioriterer dig. Meget mere intelligent. Nu er jeg ikke Gud, men hvis jeg var Gud, så ville jeg tro, at jeg ville sidde oppe i himlen, og i stedet for at vurdere folk ud fra, hvad bil de kører rundt i, hvordan de ser ud, hvor meget botox de har proppet ind i læberen, så ville jeg tro, at jeg ville vurdere folk ud fra, hvordan deres hjerte er. Ja. Hvordan behandler du andre mennesker, som ikke behandler dig godt? Ja. Hvordan taler du til andre mennesker på en restaurant? Folk, du ikke kender en tjener, vi tager den så mange gange, Per. Ja. Hvordan behandler du mennesker, der ikke kan give dig noget tilbage? Altså, hele den der, din måde, dit hjerte, det burde være langt mere vigtigt. Hvordan behandler du andre mennesker? Prøv at tænke en generation i dag, der er fejlfindere, der ser ned på andre, der bagtaler andre. Vi har dem jo omkring os alle sammen. Ja. Og jeg tror virkelig, at der er bare en generation af mennesker, som har et hjerte, der er langt større, end man tror, og som virkelig er reelle gode mennesker. Nu har jeg mødt mange af dem i Afrika. Jeg kan sandelig godt forstå, at de griner lidt mere, end vi gør her i Vesten, fordi de er bare super lige til, super søde, super intelligente og super fantastiske. Og ja, de har ikke ret mange penge, men jeg kan love dig for, at de har langt mere livskvalitet end mange af dem, der bor i Gentofte eller inde på Nørrebro måske, ikke også? Så der tror jeg virkelig, man lærer meget. Så det er jo super smukt, at ting bliver sat i relief nogle gange, ikke? Ja. Men jeg sidder nemlig også og tænker på, ud fra den snak her, det er, at du har arbejdet sindssygt meget med værdier. Dine egne værdier. Og det her med at sætte grænser for dig selv også. Som også har gjort netop, at du er blevet meget mere bevidst om, hvem du har i dit liv, og hvem der får lov til at sige til dig, hvad der vægter, ikke også? Så de værdier, du har arbejdet med, det har vi i hvert fald snakket og haft nogle gode snakker om, at du også har rykket dig vildt meget på det. Helt vildt. Og jeg tror faktisk lige, du nævnte noget med den anden dag, hvor der så kommer en og siger noget til dig, hvor du sådan lige må tage dig selv i at sige, er det en mand, der skal have lov til at og at de ord vægter de inde hos mig, eller ej? Ja, altså nu synes jeg jo, jeg har det sådan ret fedt hele tiden, selvom at jeg støder jo på nogle ting hele tiden, så altså nu, min situation, jo har jeg været meget i kontrol altid jo, så, og lige nu har jeg faktisk haft i over et halvt år nu en boligsituation, der er sådan lidt i min bil faktisk, har boet hos venner på sofaer, og har fundet en kæreste, som det har jeg meget taknemmelig for. Blandt andet også det med værdierne, altså faktisk igennem, jeg har mødt nogen, altså ved at sove på sofaer, du finder os ud af, hvem der tilbyder sofaer til dig. Det er da super smukt. Og hvem der flytter fryser. Ja, der kommer og flytter ens fryser. Det er nogle skønne venner, som
kommer, så jeg mødte nogle venner, som kom og hjalp med min fryser, blandt andet min kæreste i dag, og hans 2 kammerater, og de kendte mig ikke. Jeg spurgte bare. Jeg havde jo god grund ikke rigtig nogen mand i mit liv, udover min far, som skulle bære en fryser, da jeg skulle flytte et nyt sted hen. Har du tænkt, der var ikke meget mand i Per? Eller hvad? Det var ikke lige den første tanke, jeg tænkte på. Kom helt til Jylland. Kan du komme ind og hente fryser? Men du har også fået en ret stor støtte der, i forbindelse med, at du har været i Lyng-metoden, og har arbejdet med din spiseforstyrrelse. Og vi har faktisk kigget lidt tilbage i vores noter, det vi snakkede om. Altså, det er jo faktisk 2 måneder inde i forløbet, der har du sluppet din spiseforstyrrelse. Nå, sindssygt. Altså, det er jo vildt. Ja, jeg vidste heller ikke, det var gået så hurtigt. Altså, fantastisk. Ja, det var virkelig også godt. Jeg tror også, jeg nåede jo... Altså, jeg havde det jo faktisk, inden at jeg vidste, at jeg havde det. Jeg vidste ikke, jeg havde det, da jeg meldte mig til programmet. Fordi jeg havde pakket det så meget ned, og jeg er jo som sagt en åben bog. Men jeg snakker udenom det, jeg ikke lige gider at snakke om. Så nogle gange så skal man spørge dig lidt direkte. Ja, det skal man nemlig. Og det er også derfor, det har mine venner også fundet ud af. Nu har jeg jo prøvet at åbne lidt op. Og blandt andet nogle af mine tætteste veninder... som jeg har åbnet op omkring med spiseforstyrrelser, det samme med min kæreste i dag, og det var faktisk, han var jo en af mine tætteste venner der, som jeg åbnede op omkring spiseforstyrrelse, og de var der virkelig. Og det er meget, altså jeg synes, det stadigvæk er mega grænseoverskridende, og sige, jeg tænker, for jeg har selv et helt andet billede af, hvad det er, og hvad er det for et menneske, der har spiseforstyrrelse. Sådan har alle det, uanset det er stress, angst eller depression, spiseforstyrrelse, og det er aldrig sådan som mig, og det er altid naboen. Ja, altid. Og det er super svært, fordi nu, min kæreste, han er fra Colombia. De kommer altså fra et sted, ham og hans familie, som, altså, mental sygdom, de eksisterer ikke. Nej. Altså, hvad er det? Og skulle forklare dem sådan... Og igen, man sidder og får lidt dårlig samvittighed over, at man har det så godt, at man har det dårligt. Og jeg bliver sådan helt, hvor er det bare rigtigt. Og man bliver bare så taknemmelig. Og når jeg så snakker med dem, altså det er faktisk noget af det mest sådan berigende i mit liv, at få sådan nogle mennesker, der har sådan nogle gode værdier, men som passer på sig selv, og som giver os indblik i, hvor heldig man er. Altså hver eneste dag. Og jeg sidder sådan og tænker, det har virkelig været en af de bedste ting, der er sket i mit liv, det er at møde faktisk nogle mennesker fra en anden kultur. Det kan jeg godt forstå. Det synes jeg også er meget, meget berigende. Ja. Rigtig berigende. Helt vildt. Og det er også derfor, at jeg var jo i gang med at danne mine værdier i Lyng-metoden. Men jeg synes stadigvæk, det var meget sådan op i luften. Jeg vidste jo godt, hvad jeg ville, men det var rigtig svært at sådan sætte sig ned og sådan, jamen, hvad er det egentlig, der er mine værdier? Altså, hvad er mig? Men det kommer man i hvert fald til at lære i det her program. Helt vildt. Og det har du også lært nu i. Ja, og så faktisk sige, jeg tror, der er noget, jeg jo nok til, der har været i forløbet 5 måneder eller 6 måneder, og der tror jeg virkelig, jeg har ramt et sted, hvor jeg sådan, nu ved jeg, hvad jeg gerne vil. Og det ved jeg også, hvordan jeg har i dag, og det er faktisk først der, at jeg kunne finde ud af at bruge metoderne, bruge klagen. Det kunne jeg jo ikke, før jeg havde mine værdier, fordi hvornår skal jeg bruge klagen? Altså, hvornår skal jeg sige til folk, at jeg er træt af noget af det, de gør, hvis jeg ikke engang helt selv ved, hvad mine egne værdier er? Jeg ved ikke, hvad jeg er træt af. Altså. Men det arbejde med sig selv, det gør bare noget, vi kalder åbenlyser blind sides. Alle mennesker har nogle blind sides. Og årsagen til, at de hedder blind sides, det er så sjovt nok, fordi man ikke selv ser den. Så mange gange, så skal man jo enten spørge andre, eller blive oplyst. Og vi udvikler os kun jo i henhold til den bevidsthed, vi har til rådighed. Så hvis man vidste bedre, så man selvfølgelig handlet bedre. Og når man har stress, så er det jo logik, i hvert fald i min verden, at hvis du vidste, hvordan du undgik stress, så tænker jeg så ikke, du har haft stress. Og hvis du vidste, hvordan du undgik et lorteparforhold, så har du nok ikke haft et lorteparforhold. Så mange gange, hvis man gerne vil vide bedre, så bliver man nødt til at opsøge viden, og det er jo så det, du har gjort ved at have et 7 måneders forløb sammen med Maiken her. Ja, og man skal ikke gå med nogle mennesker, der også gerne vil udvikle sig. Og det er jo super godt. Det har jeg også, altså det vidste jeg godt, men det har jeg først fundet ud af. Og så er det jo fedt, du finder en fra en anden kultur. Jeg har prøvet at prikke Per ind fra Afrika på mere end en gang. Jeg kan godt forstå det. Men jeg tror også, at igen det der med at se, hvem i din omgangskreds vil gerne rykke sig, hvem vil gerne udvikle sig, fordi det er jo også det, der helt klart gjorde, at min kæreste og jeg, vi har samme ambitionsniveau og samme værdier også. Og det er nok også, fordi jeg ændrede jo mine værdier. Han er et helt andet menneske, end jeg nogensinde havde tænkt, jeg ville finde. Men
Og nøj, hvor jeg bare taknemmelig. Altså nu. Og jeg, altså hver eneste dag kan jeg vågne op, og vi har det godt. Altså jeg er bare så glad. Altså, hvor er det fedt, Lykke. Så lever du op til dit navn jo. Ja, fyldt med lykke. Altså jeg har det så godt, og selvom nu, jeg står faktisk i en super nederen situation i mit liv lige nu. Jeg har brækket foden, og jeg kunne ikke træne, og jeg bor stadigvæk sådan lidt sådan deltid hjemme ved alle mulige. Jamen, så er det nu, vi tager en kamp, så har vi en chance på. Brække fod, så vi godt hakke. Ja. Ej, men alligevel så føler jeg bare oprigtigt til, at jeg er rigtig glad. Og men også, hvis jeg har det lidt svært, jeg ved, hvordan jeg skal håndtere det nu. Altså, sådan, alle de bekymringer, som du havde i starten, ikke? Også dem ved du, hvordan du håndterer nu. Ja, og det samme især med spiseforstyrrelse, for den kommer hver dag, og den kan man altså ikke... Jeg tror også, man skal ikke... Den kigger lige forbi og ser, om den får lov til at komme ind. Ja, altså hver gang jeg lige spiser for meget, spiser noget, der måske ikke lige er på min plan, så tror jeg, at så kommer den lige. Og det handler nemlig om det der med, kan jeg godt styre det. Og apropos den der kommentar, jeg fik her sidste dag, hvor der kommer en træner hen fra en anden klub, som lige kommer hen og spørger, du har vist taget lidt på, har du ikke? Og jeg er sådan... Okay, er det så tydeligt? Og jo, det havde jeg, og det har jeg. Men jeg er jo i gang, jeg laver det, jeg kan. Jeg har fået en skade, og jeg ved jo godt, hvad mine vilkår er bare sådan, jeg har ikke kunnet træne. Og det har været mega hårdt mentalt, fordi træning det er mit liv nærmest nogle gange. Men jeg tog også meget hurtigt det der med det mentale, hvor meget det ændrede. Lige pludselig begyndte jeg at få ondt. Jeg havde det vildt godt på den der skide cykel der, hvor jeg sidder og kigger på alle de andre, der træner det. Jeg elsker at træne. Snakker med mine klubkammerater, og lige pludselig så kommer den og giver mig den kommentar, og så bliver jeg meget hurtigt sådan, jeg begynder at få ondt i hofter, og jeg begynder sådan, nu begynder det godt at blive lidt hårdt og sådan noget. Og så bliver jeg helt overrasket sådan, prøv at tænke, hvor meget det kunne gøre, at han kommer og sagde det der til mig. Det hvis og i så fald man vælger at lukke det, ikke? Ja, og så var jeg sådan, og det var nemlig det, var sådan, ved du hvad? Altså, han er da heller ikke den bedste form selv, og jeg gør det med sådan noget sådan der. Jamen, jeg tror I kvinder var bedre. Jeg tror I er bedre til at talk to my hand. Jeg tror også, at det er problemet jo igen. Man kommer fra et miljø, hvor det desværre er meget okay at kommentere på folks vægt og størrelse, og det er nok også en af grundene til, at jeg gerne vil have, at det bliver talesæt. Men skal du så ikke bare lade det være professionelt? Altså hvis det er normalt i den kontekst. Det tænker jeg også, modeller skal, altså ligesom en politibetjent, han skal jo lade alle kommentarerne hænge på jakken. Altså han skal jo, når han tager jakken af, så tager han jo hans myndighed af. Og det er jo ikke ham som menneske, de siger, fuck dig, din fucking idiot, eller hvad nu en politimand han får at vide, når han er inde i en demonstration et eller andet sted. Det er nok det, de siger, kunne jeg forestille mig. Han ved jo godt, i hvert fald efter han har været i lyngemetoden, så ved han godt, at det er jakken, der bliver talt til. Det er den myndighed, han har. Og måske skulle man også overveje det, når man vælger at være model, når man vælger at være bokser, når man vælger at være et sted, hvor vægt rent faktisk er klassificeret ret vigtigt. At det skal være til professionen, altså til bokseren, og det er ikke som dig som privatperson. Nogle gange så tror jeg, man skal skille ting. Og jeg tror for øvrigt, det du sagde før, Lykke, det her med, at når man begynder at arbejde med sig selv, så er det ret tydeligt at mærke, hvem arbejder også med sig selv, og hvem arbejder ikke med sig selv. Alle de mennesker, der er nærtagende, de har nok så åbenbart ikke arbejdet nok med sig selv, vel? Alle de mennesker, der tager nok ind, har jo heller ikke arbejdet nok med sig selv. Og der kan man også mærke, det er jo der, hvor du står i dag, og kan mærke en stor forskel, ikke? Hvor i gamle dage tog du alt ind, måske. I dag er det måske kun én kommentar ud af 20, du tager ind, måske, eller flytter lidt med, inden du får den viklet af, kan man sige, ikke? Og der tror jeg, det er jo spændende, det her proces med at arbejde med sig selv, fordi man bliver bare så meget mentalt stærkere, og dermed får en sundere krop. Ja, fordi en ting er jo at forløbet, og det er også snart flere om det med. En ting er, at du har forløbet, du lærer alle ting, du skal gemme det, men du skal ud og leve det bagefter, ikke? Ja, præcis. Ellers har du ikke lært det jo. Nej, og det er interessant, fordi det er også det, der går for nogle gange. Der brugte jeg sgu lidt der, uden at tænke over det. Nu gør sådan her. Hvad er det, der sker sådan der? Så hjernen får det ind, og det begynder at blive vane. Og så er der nogle ting, der godt kan tage lidt længere tid at komme helt styr på. Men det kommer, så længe man ligesom bliver med at følge vejen, det ved jeg i hvert fald selv. At så længe man bliver med at huske sig selv på de her ting til værts og frem, så var der et, der man skulle gøre. Klagen, som nævner også de her ting, så er de jo så sætter på ryggeren, og så gør det på hot smagbeton, som alt så meget andet. En af de mange mål med lyngemetoden, det er faktisk for, at folk de skal gå og grine. Man griner 150 gange om dagen som barn, man griner i gennemsnit 4 gange om dagen som voksen, viser statistikker. Og det vil jo sige, at vi har fået ret mange ting op. Vi skal nogle gange være som et barn. Vi skal sagt med andre ord være bedre til at tilgive. Vi skal ikke tage det så nært. Vi skal ikke være så rigide. Alle de her ting
det skal der styr på. Der skal styr på vores problemer, der skal styr på vores liv, vores tankeproces. Og når der er styr på alle de ting, jamen hvorfor skulle vi ikke bare grine og have det sjovt? Og det er også det, vi nærmest bliver anklaget for nogle gange, når vi er ude til et stort show og foredrag, ikke? Der står måske 400 mennesker, og jeg har måske, det ved jeg ikke, 10 mentaltrænere, der kommer frivillige og står med deres flotte skilt, og jeg ved ikke hvad, som griner og hygger sig, og folk de tænker, hvorfor er de så glade, de mennesker? Jamen, vi er så sjovt nok glade, fordi vi ikke bøvler med alle de tanker, du gør, Tarzan, ikke? Og det er jo det, der er målet. Det er jo, at vi skal tilbage til at have et mega fedt liv og have det super godt. Og det kan man virkelig mærke, du har fået, Lykke. Ja, hvor er det godt gået. Tak. Tak for, at du vil dele os. Tak nemlig for det. Nu spørger jeg jo altid herinde, vi skal runde af om et godt råd. Ja. Og jeg tænker, at Søren får lov at starte, og så tager vi bordet rundt, skulle jeg til at sige. Jamen altså, jeg synes, du skal gøre det, der virker derude. Hvis du gerne vil have et liv ligesom Lykke, så kan du få det. Og så finde ud af, om den psykologi, du har anvendt, har givet dig de resultater, som du ønsker. Eller hvad du nu ender har brugt for at få det bedre. Eller mindske dårlige ting i dit liv. Så hvis og i så fald det ikke har været tilfælde, jamen, så kom ind og gør det samme som Lykke. Det er ikke så kompliceret. I dag har vi faktisk en meget, meget stor gave til folket, Per. Giver vi den her? Nej, ikke lige her, men vi giver den i hvert fald i forbindelse med vores foredrag. Ja. Så hvis og i så fald du kommer med til vores foredrag, så skal du ikke tænke over at prøve lyngemetoden af med penge, så kan du prøve det fuldstændig kvitterfrit i en periode. Yes. Det er noget, som vi og så siger folk altid, jamen skal man give sig kort? Nej, det skal du ikke. Du skal bare give dit navn, hvis du kan huske, hvad du hedder. Og så kan du prøve det af fuldstændig kvitterfrit, fordi at vi har en meget, meget stærk mission og drøm om, at folk de skal få det fuldstændig som dig, Lykke. Og hvis du har det ligesom Maiken, som jo er født, det er meget tydeligt, hvis du ser hende. Pæn kvinde her, der bare har en ekstrem brand for at hjælpe andre mennesker, og har enormt talent. Du har faktisk været en af rigtig dygtige danser. Hvor dygtig har du været? Altså, jeg har da været jorden rundt lidt, må man sige. Ja. Du er en af verdens bedste dansere. Ja, jeg har ikke været, været til VM og EM, men... så er man også en af verdens bedste dansere, mig. Ja. Så i elitesportsdans, ja. Så, og det var egentlig også derfor, Lykke og jeg, vi blev et match. Det var fordi, at sporten den ligesom var en fælles nævner. Tak, ja. Det kan jeg godt huske. Ja. Vi vandt en professionel til dig, fordi du selv var profbokser. Så og hvis du har en drøm derude med at hjælpe andre mennesker, har det gen, men mangler værktøjerne til, så gå ind på mentaltræneruddannelsen.dk, hvor vi vil facilitere den viden, der er brug for at hjælpe folk i mål. Så vil jeg gerne have et råd for dig, Maiken. Jamen, jeg havde jo tænkt, altså, vi har jo Lykke med i studiet i dag, så jeg tænker, at det her, at man er sin egen lykkes smed. Ja, det er rigtigt. Lykke, det kommer ikke af sig selv, det kommer ikke dumpende ned fra himlen. Du er faktisk nødt til at skabe det indenfra. Derfor er du simpelthen nødt til at tage ansvar for dit liv. Du er nødt til at tage ansvar for dine tanker, ligesom du har gjort, Lykke. Og find det, der løfter dig op og styrker dig og løfter dit mindset. Ja. Så mit gode råd, det er at tage ansvar for dit eget liv. Wow, smukt. Ja. Jamen, jeg tror bare, at jeg altid har tænkt, at altså, det valg, du ikke tager eller vælger, det valg har du allerede taget. Man kan jo godt bare sidde stille hen og ikke gøre noget ved problemet, men det er altså også et valg. Ja. Og det tror jeg er det, som jeg håber især unge mennesker, at de også bliver klar over, at vil man ikke gøre noget ved det, og at man bare tænker, at det er de vilkår. Det er ikke et vilkår i hvert fald. Så det er virkelig, tag nu bare det rigtige valg, fordi alt er et valg. Ja. Virkelig smukt. Og bare lige for, at vi ikke får en masse opkald, Per. Du får mulighed fra i dags dato, den 14. maj 2025, der får du mulighed for at kunne prøve lyngemetoden af gratis i en begrænset periode, hvis og i så fald du vælger at købe en billet til vores foredragsturné, hvor vi turnerer Danmark rundt, hvor vi blandt andet er i cirkusbygning med 1000 mennesker. Vi er en gang mellem operan, og så er vi i stort set alle biografer i Danmark. Det er det. Per, det er ikke bare sådan, kan jeg se. Datoen er ikke helt det, men det er lige meget. Men i hvert fald fra det 14. af, så. Ja, og du kan ikke få den ind på hjemmesiden. Der er det fuld pris. Det er kun i forbindelse med en gave, vi giver for dem af jer, der har lyst til at komme og se vores foredrag. Yes. Lad det stå fast. Så skal vi lige have farven tilbage ved at danse. Nu skal du sige det så. Tak for i dag. Du er mere rød i hovedet end Peter Schmeichel. Jeg har også varmt det. Tak for i dag. Tak. Selv tak. Vi er glade for, at du har lyttet med på podcastserien Mental Succes. Hvis ugens emne har givet dig værdi, så er du meget velkommen til at dele det på sociale medier.
Og hvis du har lyst, så har du mulighed for at møde os hver måned, når vi turnerer Danmark rundt med åbne foredrag og giver mentale værktøjer væk. Vi glæder os til at se dig på mentalsucces.com. Vi ses i næste uge.